I Legoland Land. Hej de damer og de herrer, velkommen til. Det her, det er ugens højdepunkt. Mit navn, det er IQ Millers. Som I nok kan se, så står vi et helt andet sted. Vi står nemlig i mit gamle hjem her. Vi er hjemme med min far, og det er, hvor mit gamle Lego, det står. I den her video, der skal vi nemlig til et mega, mega nice event inde hos Lego, hvor den professionelle racerkører, vinderen af Le Mans 2016, Harry Tinkle, han kommer, og ham får lov til at snakke med. Jeg får lov til at snakke med en Lego-designer, altså en af dem, der har designet de her små biler her, og sidder og bygger Lego hver evig eneste dag. Han er projektleder derude, han hedder Craig Callum. Derudover, så skal vi ind på et Lego-museum, hvor vi skal høre noget om historien og se, hvordan det gik fra at være trælegetøj til at være plastiklegetøj og til at være en kæmpe stor produktion, hvor der er robotter, der laver det hele og sådan noget, fordi vi skal også ind på deres molding plant, og til jer, der ikke ved, hvad en molding plant er, så er det simpelthen det sted, hvor de støber Lego, så vi skal faktisk i den her video ind og se, der hvor de støber Lego og robotter, der kører rundt og sådan noget. Det bliver mega, mega spændende. Vi er blevet inviteret af Ford. Jeg er jo ambassadør, så de sagde, hey IQ, har du lyst til at komme med i Legoland og overnat på Lego hotellet? Og det havde jeg jo selvfølgelig lyst til at være med til, og jeg troede faktisk, at jeg ville være den eneste, som skulle være der, men der var faktisk en anden YouTuber også, som var kommet med til det event. Og jeg synes ikke, at vi skal trække den endnu længere. Det første, jeg skal se, det er inde på hotellet. Og så kan jeg også se, hvem der er derovre med. Men Hotel Legoland, let's do it. Vi er ankommet på Lego Hotel nu, og det her, det var jo drømmen, dengang man var little, og få lov til at få en af de her Lego keys her, og så få lov til at tjekke ind på de her værelser. Jeg er mega spændt på at se, hvordan det ser ud. Vi bor på sørøvergangen. Sådan her ser det ud lige, når man kommer ind. Man kan godt se, at temaet er gennemgående Lego. Herinde på badeværelset, der har de Lego-forhæng her. Ups, en pirathat heroppe, som man hele tiden er. I Lego-universet, der er noget guldspejl her. Og de har også de her plader her, så det hele ligner, og det er lidt i det Lego-univers. Og det er jo perfekt, at der er en monkey på Papa AQ's room. Verdens sejeste seng. Jeg går ud fra, at de forskellige steder har forskellige temaer, og så er det her så pirat-logen. I kan se, der er sådan en rigtig, rigtig pirat lille sted herovre med den lille lampe derovre, man kan kugle lure på. Så ligger der så en lille pakke her fra Ford til AQ Miller. Jeg er da spændt på at se, hvad AQ Miller han har fået. Der er en lille USB-pind med en nøglering i. Det bliver spændende at se, hvad der er på den. Hvor er det vildt, at det første som 25-årig, jeg får lov til at bo på Legoland Hotel. Fordi det var ligesom, da man var lille og gik rundt ind i Legoland, så var drømmen jo, at man kunne sove på Legoland Hotellet. Og så kunne man endda gå ud i parken om aftenen og om natten, når de andre ikke var der. Og når man har, fuck den her eddermame, man kan nok skarpe den her lys her. Hvad er solen her? Så, den er godt nok stadigvæk lidt skarp. Hey, hvad var det? Der er nogen, der banker på min dør. Jeg tør ikke. Ej, du har åbnet dit brev? Ja, det har jeg. Hvad fanden er det for en USB? Jamen, jeg tror, det er en USB, der har nogle hemmelige klip på den, som det kun er os, der må se. Og de har selvfølgelig skrevet forkert på min. Hvad er selvfølgelig skrevet EQI Miller, mand. Det gør de altid, de skriver EQI og EQI og alting. Hvorfor er du altid teamet op med dit crew? Nå ja, med mine monkeys. Jamen det er fucking sygt, at du lægger mærke til det, fordi det er også det, jeg lige har stået og snakket om, nemlig at det er altid bare aberne, de forfølger mig sgu overalt. Mig og Alexander, vi skal ud på alle mulige mærkelige eventyr her i Legoland, hvor man rigtig bliver en mand, når man bygger med klodser kan. Du har fået alle de grimme billeder på din væg. Hvorfor? Mine billeder er sgu da fucking nice. Kom. Okay, skal vi lige se Alex's room. Okay. Du skal se, jeg har prinsesse. Du har fået sådan nogle madkasser her. Det er sgu da meget kan. Der er Lego i! Ej. What the fuck, man? Vi bygger Lego! Så har du bare fået kasser med Lego! Det fik jeg fisk med, ikke? Ej, sådan en klods her manglede min far her den anden dag. Er det ikke helt vildt tilfældigt, den lige er her? Okay, hvad er det? Prinsessen! Åh! Så var der alligevel nogle damer i Legoland. Jeg tror, vi sidder til Line, Marker. Ja, vi må hellere så komme ned til Line. Fordi nu skal vi nemlig ud på historisk ekspedition, hvor man kan lære noget om Lego går udefra. Og se nogle historical things, så gå så væk, Alex! Du skal ikke have mine svar! Du skal ikke have min svar! Ja! Yeah. Vi har simpelthen fået en rundvisning herinde på Lego Museet, og det starter sådan i forskellige tidsaldre. Allerførste, jeg kan huske, vi har fået at vide, det var herover med Ole Kier Christiansen, grundlæggeren af Lego her, og så hans tre børn. Der var vist fire i alt, men der var sådan en tredje her. Ham her, Godfred, er den vigtigste af dem. Han starter med at brænde hele bygningen ned. De var ved at lave et bål indenfor. De kom simpelthen til at futte hele træværkstedet af, fordi Lego, som I kender det, er ikke, hvad Lego startede med at være. Det var ikke plastik, og Ole Kier Christiansen havde simpelthen startet med at lave huse og andre større ting, men han blev gik over til at lave
mindre små ting i stedet for. Hey, den her and har sin helt egen speciel lille mantra her, og det er simpelthen fordi, at anden den står simpelthen for kvalitet, og den hænger stadigvæk på deres fabrik, så hænger der en and. Og grunden til, at de bruger en and som kvalitet, det er simpelthen fordi, at der er en historie, hvor at Godfred, han kommer hjem til faren, og så siger han, far, jeg har sparet en masse penge, jeg har i stedet for givet dem 3 lag af det her coating, der skulle udenom figuren, så han givet dem 2 lag i stedet for. De var sendt afsted, og fader, Ole Kjær Christiansen, synes ikke, at det var en god idé, og siger, Godfred, du må simpelthen lige tage dine 2 ben, og så hoppe ned på stationen og hente de der ender der, fordi de skal have 3 lag, fordi at der skulle ikke gås på kompromis med kvalitet, og det er derfor, at anden i dag er et symbol for kvalitet. Nu kommer vi videre ind i den plastikverden, som I kender. Det her, der står her, det er den allerførste plastikmold, som blev købt lige nu. Kan I se, det er nogle bamser, det var inden klodsen overhovedet var i den. Faktisk det første Lego også, som jeg kan huske. Ikke fordi, at det blev solgt i min tidsalder, men fordi min far, han havde det her Lego, og vi har det også stadigvæk derhjemme. I kommer til at se det i en anden video, hvad for noget Lego vi har derhjemme. Fordi mig og min far, vi har nemlig planlagt, at vi skal samle et stort Lego-sæt. Og så kan I få lov til at møde min far sammen med, at vi samler noget Lego. Her har de også nogle af de første klodser, som så sådan her ud. De havde ikke de her tuber i midten. Det var simpelthen revolutionerende, at Lego-klodserne lige pludselig kom til at have de her tuber i. For det gjorde, at man kunne sætte dem sammen på mange, mange forskellige måder. 6 brikker med 8 takker kan blive til flere end mange, mange millioner forskellige sammensætninger ud af 6 brikker. Det der var ved Lego, det var, at i den her tidsperiode her, det er det første franchise, de har lavet. Det vil sige, den første ting, hvor det er Lego Star Wars for eksempel, hvor de simpelthen tager ligesom, en større franchise, og så laver Lego ud af den. Star Wars var en af de første gange, hvor der virkelig var succes i nyere tid, efter man rent faktisk havde været ved at og være helt nede og sige, jamen altså de var begyndt ikke at tro på deres egen brik længere, de var begyndt ikke at tro på deres egen visioner og deres egen ting. Og så tror jeg faktisk, at rundturen her er ved at være færdig. Jeg har været kæmpe fan af Lego Star Wars faktisk. Og så kommer droppet. Dabbede du lige? Nej. Dabbel, ej, det gør jeg ikke. Ja, Dabbel er bare så 2016. Ja, men skal slet ikke. Nej. Man skal slet ikke røre det. Nej, fint forstået. Som en kiksede Karl. Okay, hvad for en sang kan vi synge? Jeg skal aldrig nogensinde sige kiksede Karl igen. Kiksede Karl? Ej, det var lidt kiksede at sige kiksede Karl, man. Det skal aldrig gøre igen. Ej. Alle sammen hashtag kiksede Karl og IQ på tur. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I can take your places, you ain't never been the floor. You can take a chance, so you never ever know. I got money in my hands, so I really like to blow. Blow. Oh, swag. Are you? Chilling by the fire, what we're eating for you. Hey, I know about me, you haven't know about you. Hey, oh, and what you do, swag. I'm known to be everything you want. Hey, girl. Can I talk to you? That's your boyfriend. Sådan, det vil du lige. Nå, okay, godt. Hey, hvad laver du, kikset Frans? Nu skal vi simpelthen i gang med den her Lego Masterclass, simpelthen med racerkørerne, og vi har også en Lego designer, der hedder Craig herinde. Og det vi skal allerførst, det er, at de vil have, at vi skal bygge os selv. Finde en Lego-mand, der ligner os selv, både med bukser og det hele. Og så er der simpelthen en bil, der skal bygges. Vi skal bygge modellen af den her. Og så bagefter det, når vi har bilen og vi har os selv, så skal vi hen og race i den her henne. Og se, hvem der kan lave den hurtigste tid. Og så er der selvfølgelig præmier, de her 3, der står lige her. Bronze, guld og sølv til den, der laver den bedste tid hen på scoreboardet i de forskellige kategorier. Og så er det simpelthen sådan også, at som han siger, at det kan godt være, at bilen, som vi bygger til at starte med, ikke overlever ræset. Og i det tilfælde, så gælder det simpelthen at bruge sin kreative Lego designer skills til at bygge bilen, så den bliver hurtigere end de andre. Så vi er simpelthen på Lego Challenge, og der er præmier, og der er en racerbil, og jeg har det bare så freaking fedt. Fordi hvis der er nogen, der elsker Lego og at lege godt, så er det mig. I kunne melde play well. Så nu er IQ sørme færdig med at bygge sin bil her. Og nu ved jeg ikke, om der var nogen, der hørte, hvordan ham her, der sidder ved siden af og stadigvæk arbejder, at han havde hoveret IQ før. Men lige pludselig, det er nemlig det der med udholdenhed.
Det gælder at blive ved, og ikke blive... I kunne have det færdigt på 34 minutter, så er der en, der gjorde det på 13, en nummer 26, og en på her. Så der er stadig en del, der mangler. Jeg vandt. Nej. Jo, jeg vandt. Nej. Min bil er meget finere end din. Nej. Min bil, den rykker din, altså. Overhovedet ikke. Jo. Så er vi simpelthen klar til, at jeg skal køre over rampen her, og der er en, der har ramt på 20 og kørt den helt ud af banen. Så... Alright. Hey. Det er rigtig, rigtig uhyggeligt, det her, skal jeg lige have til at sige. Hey! Det er skræmmende. See here. It's gonna go without the hexboil her. Are we ready? Oh, damn! Went off the track! Bilen, den er stadigvæk i et stykke mere eller mindre. Jeg tror, jeg fik 4. Was that 4? Ja. Good. 4 point, og der er også nogen, der har fået 20. Det slår jeg så nu. Ja. Vi har bygget vores bil om. Jeg har installeret jet engines her in the back. Der er noget hoot-to-hoot her. Og så er den blevet forstærket i bunden, så jeg håber, at nu jeg kan lave en bedre tid, end jeg gjorde før. I don't know. I'm scared. Come on, you got this. Fine, you got this. Yeah! And it didn't even break into... I lost 2 jet engines, but we still got 2 left. So we're gonna go for 10. You ready? Lined up. All right. Er du okay? Ja, okay. Jeg synes faktisk... Din bil er ikke okay. Din bil er slet ikke okay. Jeg må tilbage på tegnebrættet. Men jeg fik 5, så jeg er glad. Jeg ved ikke, om I kan se det, men... Der ligger altså en brieost der. Lige der. Sammen med alt det andet mad. Han sagde Eko i Miller, men det er okay, for jeg vandt tredjepladsen. Eko i Miller. Det er så amazing, det her. Kæft, jeg er glad lige nu. Jeg er faktisk virkelig glad. Du kan bare thumbnail lige her. Så er vi kommet ind på Legos hovedfabrik her i Danmark. Og jeg vil sige, det er ikke ligesom jeg havde forestillet mig det. Jeg havde forestillet mig, at der ville være everything is awesome, og bare masser af mennesker og alting. Men det er simpelthen, fordi alting er automatiseret nu til dags, og de producerer mange millioner Lego-klodser herinde om dagen. Der kommer der bare sådan en robot der. Du kommer her i år. Det er lidt mere Legoland Factory det her, fordi nu kører der robotter rundt, og der bliver trykket med, jeg kan ikke huske hvad han sagde, mange tusind ton eller et eller andet. Lækre, perfekte Lego-klodser ud her, hver evig eneste gang. Det her er jo nok ikke lige det sted, jeg ville arbejde hos Lego, da jeg var lille. Det er nok mere der, hvor man sad og byggede med de klodser, som der bliver lavet her. Men en vanvittig proces, og Legoland de laver jo så mange, altså, at en mand engang har startet med at lave trælegetøj, og nu står der, jeg ved ikke hvor mange maskiner og pumper, og der kommer 8 lastbiler hver dag med materiale, hver evig eneste dag. Altså det er en kæmpe proces, der er virkelig, virkelig imponerende. Hej sammen, så sidder vi simpelthen her sammen med Craig, og han er en Lego-designer, og ham der har været med os i dag til at bygge de her biler her. Og han har jo nok mit drømmejob, for jeg er ret sikker på, at han er modelbygger til Legoland. Så, og hvis jeg havde været yngre, så havde han været min største idol. Men hello Craig! Hi! Good to see you again. Welcome. I would like to ask you, so what is your, what is the daily job that you do out here? So I'm the design manager for Lego Speed Champions. So mm-hmm. my daily job, we're running the design team, creating some of these awesome vehicles you see here mm-hmm. For the Lego Speed Champions range. All right. Have you built any so? Do you come up with how this is supposed to be built mm-hmm. or like? Yeah. So you're really good with Legos.
Yeah, well, hopefully. I mean, how did you get into that? Because my dream when I was a kid was I guess your job. Actually, yep. I actually asked my dad how much does it cost to have that job because I wanted to pay. Yeah, it was too good to be. It was too good to be true. That it requires a little bit more than that. Yeah. Yeah. No. So, well, for me personally, I trained as a car designer. And then I joined Lego later on, so it was a different path. But have a lot of people, they study as designers, and then they can join us over here. Mm-hmm. Yep. But I guess that you've always had kind of a love for the whole Lego thing, or did that come later in life when you started No, no, no. Here? Lego was a really big toy for me as a kid. I remember playing with Lego, very early on, and it was the toy that I went to. Mm-hmm. I mean, I don't think I played with many other toys other than Lego, because it allowed me, one, you would create something from the building instructions, and that was super cool. That was the excitement of that was great. Yeah, but. But then being able to rebuild it and create something else and take it in a completely different direction, it just made me realize, how much more there was. So for me, that was a really big thing. And you can open your creative mind and build and everything. I mean, it really, I would say that was what helped me along the path to becoming a designer in itself. Not just for Lego, but in general, as a designer, this was a great tool for me to be able to express my ideas. Great. So if anybody out there wants to become a Lego designer, what do they do? Because I heard at some point in my life that you were supposed to build you had to be able to build a round thing, completely round. But that is probably just some... Where did you... I don't know where I heard that. Maybe it was just something I thought. But building something like a ball... Well, you have some bricks here. Why don't you get started? Well, building a ball is so hard. Yeah, no, it is. Yeah. Yeah. Is that still hard for you? No, you must be able to do literally anything. Yeah, I guess I should. I can't say I've ever done it. I mean, no? I didn't realize it was a test. All right. Perhaps you've now mentioned that. I'm actually going to have to go and do that test. Otherwise, I can't keep my job. Maybe. How long did it take you to build this one? How long? Yeah, I heard you were really quick at building this. Like, you could do it in... It's 7 minutes. In 7 minutes. Yeah. What was your time? That was like 35 minutes, 35 I guess. Minutes. Yeah, so, all right, that sets the scale. Yeah, great. But I mean, I do this every day, so... Yes, of course. Well, thank you so much, Craig. Thank you, thanks and for coming. Thanks for having us, it's been an admirable pleasure. Of course, it's been awesome. Great. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Her har jeg simpelthen tredjepladsen i den konkurrence, jeg vandt. Og jeg må lige indrømme, jeg havde håbet på at vinde en præmie, men jeg synes virkelig, det så sort ud, og havde overhovedet ikke troet, at det kunne lade sig gøre for mig, fordi jeg følte, at jeg kom så langt bagud fra starten af. Men jeg fik simpelthen tredjepladsen, og den her bronzebil her, som der jo kun findes en af. Og jeg skulle have selvfølgelig have haft Le Mans-køren Harry til at skrive sin autograf her, og også Craig Callum her, som har designet selve bilen. Men det fik jeg desværre ikke gjort. Grunden til, at jeg også synes, det er perfekt, det er jo fordi, at mig og min fars Lego-projekt her om bagved har vi jo samlet, og hernede af, alle de gamle Lego-sæt, som jeg havde dengang, at jeg var barn. I kan se, der står hele Lego, men der står så mange ting her. Og derfor, så synes jeg jo, at den her, den er perfekt til at skulle ind og stå her i montren bagved. Det har altid været min store drøm at blive Lego modelbygger, det var det, da jeg var lille. Og jeg bygger med min far, og vi har montre i vores hus fyldt med Lego. Altså, så hvem skulle have haft, hvem kunne bedre have haft den her? Tusind tak alle sammen, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I nød den her anderledes en dag hos Lego og en masse spændende ting. Jeg har haft en fantastisk tur. Tusind tak til Ford, fordi jeg måtte komme med. Fedt også at have noget tid med Alexander. Og jeg håber, der er nogen af jer, der kan lide Lego. Smid et like for Lego, eller smid et like for et eller andet. Husk at abonnere og tryk på klokken og det der. We see.